Hej og velkommen til sådan en slags podcast eller Keeping Up with Recraft. Vi sidder her, det er mandag, den 17. eller 18. Der har vi ikke helt styr på. Det får vi styr på næste gang. Jeg tror, det er og vi er simpelthen, vi har fået at vide, at vi bliver vist i Løvens Hule. Og det hele startede sidste vinter. Faktisk også hernede på havnen, bare på den anden side. Hvor at Løvens Hule ringede og spurgte, om vi var interesseret i at komme i Løvens Hule. Og det var jeg ikke. Men det var jeg. Ikke bede om tak. Jeg skal være helt ærlig og sige, at jeg har ikke set særlig meget Løvens Hule. Jeg har nok iværksætter i mit arbejde, så når jeg kommer hjem, så ser jeg strikkepodcasts eller hører true crime podcasts. Men min true crime, det er iværksætterlivet. Så jeg har set alle afsnit af Løvens Hule. Ja. Og nogle af dem flere gange, fordi det er sådan forretningsteknisk mega spændende jo. Ikke med det? Nej. Ej, og så det er sådan iværksætter rock'n'roll. Jamen, jeg er vild med det. Og jeg får ondt i maven af dem, der står derinde og bliver kvæst af løverne, der siger, det er ikke pænt, det kan ikke. Hvorfor er I så dyre? Eller nå. Så snakkede vi sammen og blev enige om, at det var simpelthen en mulighed, vi ikke kunne sige nej til. Hvilket resulterede i, at jeg ikke sov resten af året. Det passer ikke. Elena stod for rigtig meget af det arbejde, der skulle laves, fordi der er en masse forberedelser til, at man skal i Løvens Hule. Så kørte vi derover en lun august. Ja. Lidt spændte. Og mig og Helena har jo kendt hinanden i 100 år. Den historie skal jeg nok få en anden gang. Men vi har kendt hinanden i 100 år. Vi har aldrig været i en situation, hvor vi er blevet så presset, så vi kender ikke ligesom hinandens reaktionsmønstre eller sådan noget. Og jeg vil godt sige, at mit lille introverte hjerte har bare brug for at stå sådan her over i et hjørne og lære at trække vejret ned i maven. Jeg forløser min adrenalin ved at hoppe og danse og synge højt og bevæge mig sådan her. Og hende den søde, hvad var hun, produktionsleder, ja, der ligesom var på os, hun synes det var så sjovt, at jeg bare stod og var helt dårlig over hjørnet og trak vejret stille og roligt, og Helena hun hoppede rundt. Som mange andre sammenhænge i Recraft, så supplerer vi hinanden utrolig godt. Og det var sjovt. Ja. Vi tog derover. Vi kom ind, det er sådan, at man ikke ser de andre, der er i Løvens Hule. Man bliver sådan ligesom, man har et rum, og så bliver man der, indtil man bliver ført ud. Og hvis I har set det, så har I jo set, at jeg var skide nervøs, og jeg gik i stå undervejs og sådan noget. Og du var så god. Men det var simpelthen fantastisk at opleve de her 5 løver, som jeg var så fucking bange for, altså. Og som jeg er businessforelsket i på mange planeter. Men de var simpelthen så søde, og med al deres kropssprog og al deres øjenkontakt og alt, der sagde de sådan, det er okay, bare tag dig tid, bare kom i gang. Og vi fik leveret vores pitch, og vi havde en meget, meget spændende samtale med dem. Nu ved vi jo ikke, hvor meget af det der er med, men de var utrolig søde. Vi gik ikke derfra med en investering, men vi gik i hvert fald derfra med helt vildt meget god feedback fra flere af eleverne. Nogle gode kontakter, som vi har brugt og kan bruge og snakke med løbende. Og så håber jeg, at det kommer med. Men de sagde, kom lige igen næste år. Og jeg synes, det var skide sjovt, så det kan vi godt. Ellers så siger vi det her, de inviterer os igen næste år. Ja, 2 af dem. Ja. Ellers så... Og Helena og hendes mor havde strikket til dem alle sammen, så der lå et lille stykke hjemmestrik på deres bord. Ja. Så hvis de ser 5 seje businessløver med hjemmestrik på, så pakkede vi sammen og kørte hjem, og så... Du sov hele vejen? Ja, alt var brugt på mig. Og så kørte vi hjem til mig, hvor jeg bor, sammen med min søster og hendes mand og børn. Og din mor og stedfar var der. Og så spiste vi pizza og... Ja, med alle ungerne, der ikke anede, hvad vi havde lavet. Ja, det var ret sjovt. Ja, så vi er rigtig, rigtig spændt på, hvad det kommer til at betyde for Recraft. Vi håber jo, at der er flere, der lærer sig at kende.
Jeg ved faktisk, mere ved jeg ikke, hvad jeg håber på, der kommer til at ske. Jeg håber, at der er flere, der vil downloade appen og bruge den. Og redde ulden. Ja. Alt det garn, der ligger i skabene. Ja, deres byt. Præcis. Så i virkeligheden, så tror jeg bare, at det her, det var lidt sådan noget, man skal gribe de chancer, man får. Også selvom man ikke tør, når de ringer første gang. Jeg vil faktisk sige, det har været splittet halv-halv, om folk synes, vi skulle tage med. Ja. Og grunden til, at folk siger, at vi ikke skal tage med, det er fordi, at vi er stadigvæk ret unge i forhold til, at vi ikke har så høj en omsætning. Det var jo også derfor, vi blev inviteret næste år, og ikke fik investeringen med den her gang. Ikke? Så... Vi vidste ikke, hvad en bruger koster. Altså hvis vi skulle købe en bruger via marketing, hvad koster det så? Det ved vi ikke, fordi vi har aldrig brugt penge på marketing og sådan noget. Ja, så... Vi bruger bare med det. Så der var mange ting, hvor vi måske var lidt for... Men de vidste godt, de havde fundet os via InnoFounder, så de vidste godt, at vi var unge. Men det var en fed oplevelse, og jeg håber, I har set det. Og så er vi simpelthen så spændt på, hvad næste kapitel af Recraft er. Fordi det er jo det er jo sådan noget her, det er jo et nyt kapitel, vi åbner lågen for. Alright, Helena. Så sidder vi her igen. Og nu er det faktisk mandag den 31. marts, så Løvens Hule er blevet sendt. Ja. Sikke en weekend, vi har haft. Det var en vild torsdag aften. Det var en vild torsdag. Det var en vild torsdag. Det var en rigtig vild torsdag at gå og glæde sig og mærke, at det sådan listede i gang. Men det var også en vild fredag at gribe alle de nye dejlige strikker. Ja. Det er jo sådan, at man kan streame Løvens Hule fra klokken 6 om morgenen. Ja. Og vi så det klokken 8 sammen. Ja. Så kunne vi ikke vente længere. Så kunne vi ikke vente længere. Og vi spolede frem til, at det var vores tur. Ja, vi skulle se os selv, ikke? Og jeg vil godt indrømme, at jeg tudede. Jeg græd lidt, da vi så os i fjernsynet. Vi reagerer forskelligt på sådan noget. Også der er vi forskellige. Jeg hopper meget. Ja. Og griner. Ja. Jeg blev meget, meget rørt. Jeg tror også, det der med at have knoklet i så mange år for det, og have brugt så mange penge på det, og ligesom virkelig drømme det, og leve det, og elske det, og havde det også nogle gange. Ikke? Og så se det sådan komme til live på fjernsyn med nogle af Danmarks dygtigste iværksættere, der bare over hele linjen synes, det var en god idé. Ja. Vi vidste jo godt, hvad udfaldet ville være af Løvens Hule, men jeg er så glad for den måde, de klippede det sammen, og der i starten, hvor de siger, det er ikke raketvidenskab, og så klipper til dig, hvor man var sådan, det er slet ikke noget, de siger til os. Nej, men de sagde rigtig mange dejlige ting til os, de sagde rigtig mange fede feedback-ting, altså når nogen, altså de løver, der sidder derinde. Jeg er jo uddannet i iværksætteri. Det er mit felt. Jeg har set alle afsnit af Løvens Hule lavet i Danmark. Det er mine rockstars. Ja. Jeg har set et halvt afsnit, fordi du sagde, jeg skulle. Jeg tvang med det. Jeg tror bare, at det er jo det, vi også snakker om, at jeg bor jo over i strikkeverdenen og hører alle YouTube strikkepodcasts, eller ikke hører, men ser og hører podcasts om strik, og jeg gør det samme i iværksætteri. Jeg bor over i iværksætteri. Jeg ser alle de podcasts, hører alle de podcasts. Præcis, og det er jo derfor, at Morten Larsen han kaldte os et Dream Team. Dream Team! Det har vi på bånd. Ja. Jeg hørte også, han sagde, at vi var dygtige faktisk. Og det kan jeg leve på rimelig længe. Ja. Jeg hørte jo, at vi blev inviteret ind igen. Det gør jeg også. Ja, og det sådan en invitation, at vi også ikke sidder over, vel? Nej, jeg synes, det var sjovt at være derinde. Jeg kunne godt igen. Jeg synes, det var så skægt. Ja. Og det at være en god oplevelse. De var jo venligsindede og gav god feedback. Ja, for søren. Ja. Og det var faktisk noget af det, jeg tænkte, vi skulle snakke om nu. Det var, hvad har det så betydet? For vi har jo haft en vild weekend, hvor vi simpelthen er blevet løbet over ende. Ja. Så vi startede med at se det om morgenen, og så hele dagen, der kunne vi godt mærke, at der var traction. Ja. Der var mange, der skrev til os på Instagram, og vi postede det der sjove reel ned fra Zoologisk Have. Ja.
Og en masse mennesker rakte ud til os, og synes det var fedt, at havde set os. Ja. Og så gik det helt amok, da det blev vist i fjernsyn. Ja, vi sad drønklar om aftenen. Jeg havde puttet ungerne i god tid, så jeg kunne sidde klar ved min computer, og Mette sad klar ved sin, og så kunne vi jo se det rigtig live sammen med jer andre. Eller ikke live, det hedder det ikke. Jo, altså, det tror jeg. Da det blev vist. Ja. Og vi var klar. Vi var klar. Og det var I også. Ja, der var godt nok, det var vildt at se. Instagram kunne slet ikke følge med, hvor mange nye følgere der kom. Og så, altså lige da det var blevet sendt, vi var jo de andre sidste, der var på, så vi havde gjort alt for, at der var nok plads inde på appen, at der var ligesom var nok, men vi havde undervurderet, hvor mange der ligesom vi ind på samme tid. Ja. Så den havde lige 10-15 minutter, hvor den synes, det var rigtig, rigtig hårdt, og folk havde svært ved at logge ind. Ja, men vi havde sat en mand klar. Ja, der sad en mand klar til at fikse det, fordi vi var bange for netop det, vi ske. Så tak for ham. Ja, tak for ham og hans hurtige taster. Ja. Og så er det jo bare fortsat hele weekenden. Man kan se, at folk de venter med at se det til nogle forskellige tidspunkter. Der kommer lige sådan nogle ryk ind. Og det er vi jo frygtelig, frygtelig glade for. Og så har vi vores første rigtige arbejdsdag tilbage i Recraft. Du har simpelthen siddet på Hello-mailen hele weekenden og svaret folk. Jeg har svaret folk på Instagram. Og hvor er I søde. Yeah. Og ej, hvor I glæder jer til at komme ind. Der er nogen, der har sådan, undskyld, jeg er utålmodig. Og sådan, du er utålmodig med at komme med på vores app. Det er helt okay. Ja, der er sådan noget fjollet noget, som vores, den der spytter de der koder tilbage, skriver ligesom Recraft, og det skal ikke på, når det er, at man logger sig ind. Men det cirkler jo helt tilbage til, at vi arbejder på den her nye app, som bliver rigtig, rigtig flot. Vi glæder os til at vise jer noget af den. Den bliver anderledes. Det bliver for eksempel 1 markedsplads i stedet for 2. Der kommer ikke opskrifter med i den nye app. Kommer ikke nogen credits med. Kommer ikke nogen credits med. Kommer ikke noget abonnement med. Der bliver fokus på, at man kan købe og sælge garn derinde. Og som vi også sagde i den første del af podcasten, så kan man søge på løbelængde derinde. Ja, og der bliver et rigtig godt og totalt gennemarbejdet filter. I har hjulpet os og givet os noget feedback. Vi har holdt interviews med nogle af jer dejlige brugere. Der var med i vores brugerundersøgelse. Ja, så det synes jeg bliver godt, og den er blevet rigtig flot. Ja, rigtig flot. Ja. Det knokler vi. Vi havde jo håbet, at i den perfekte verden, der var den klar til Løvens Hule. Men der sker ting og sager i livet, både hos os og vores udviklere og alle folk omkring os, der gør, at ting desværre ikke kan lines sådan op, som vi godt kunne tænke os. Men den er på vej. På vej. Ja, og så tænkte, altså nogle gange, så har jeg sådan en idé om, at folk tror, at vi lever fedt af Recraft. Og det gør vi jo ikke. Vi får ikke løn. Vi har det rigtig sjovt. Vi har det sjovt, og der var ikke nogen af os, der kunne drømme om at lave noget andet lige nu. Men vi får ikke løn. Nej. Alle de penge, som Recraft tjener, som ikke, altså, det er jo ikke flere 100.000 eller noget som helst. De bliver puttet tilbage i appen. Sådan at vi kan rette de fejl, der er, og så sidder folk og råber af mig i beskederne. Få beskederne til at virke, og der er vi bare, det vil vi rigtig gerne, men udviklerne kan simpelthen ikke pinpointe, hvad det er. Fordi at de virker nogle gange, så virker de ikke, så virker de nogle gange, så virker de ikke, så logger man ud, så virker de igen. Det er sådan et rigtig lorteproblem. Så skal vi også bare være helt fair og ærlige og sige, at rigtig mange af de handler, som man ikke laver gennem appen, dem laver man via beskederne, hvor man aftaler at handle uden om appen, og så får vi ikke nogen penge, og så kan vi ikke udvikle en app, og så kan vi ikke... Så på den måde, så hænger tingene jo ligesom sammen. Ja, vi prioriterer vores hårdt tjente kroner på at udvikle, så dem, der handler gennem appen, får den bedste oplevelse. Ja. Så når man handler for 100 kroner igennem vores fragterbetaling, så får vi 11 kroner til at udvikle software, betale hosting, betale for betalingsgebyrerne. Ja, koster noget at bruge korterbetaling, koster noget at bruge MobilePay. Og hvis man handler gennem beskederne, så får vi
ingenting. Og det kan godt føles lidt ærgerligt. Ja, og sådan, jeg har været rigtig ked af alle dem, der skriver, får beskederne til at virke, når vi skriver om, hvor glade vi er for Løvens Hule. Fordi at man kan jo stadigvæk godt handle. Man skal jo bare oprette et bud, og den beskedfunktion, der er, når man har oprettet et bud, den fungerer upåklageligt. Og hvis man gerne vil spørge om noget til det, så kan man gøre det andet. Og hvis man så siger, okay, det var ikke det, jeg vil have, så kan man bare annullere budet. Og hvis man ikke kan få beskeder og notifikationer til at virke, kan man skrive til Hello, så har jeg nogle løsningsforslag, og så kan man komme videre. Ja. Hvis man nu har en rigtig gammel Android-telefon, så er man mere udfordret end med en ny iPhone. Ingen tvivl om det, men det bliver meget sjovere med den nye. Ja, og så skal man også lige sige, at i forhold til, det er meget sådan generelt med apps, i forhold til hvor mange downloadede versioner der er, så er der 26.000 downloadede iPhones, og der er 3.000 downloadede iOS. Ja. Og det er faktisk meget sådan, det er meget sådan, hvordan det ser ud på, altså i Danmark, der er vi rigtig iPhone-brugere, og så hvis du har haft problemer med beskeder, så kan det også være, at du har prøvet det her, så logger man ud og ind, og så kan man se sine beskeder igen, eller sådan, og så forsvinder de, og så logger man ud ind, og så kan man se det igen. Eller hvis Apple kommer med en ny opdatering, så er der også lidt bøvl. Ja. Men summa summarum, skriv til mig. Ja, skriv til søde Helena, og husk at være sød. Ja, sød. Og, men vi har ikke nået at strikke så meget de sidste par måneder. Nej. Altså, du har jo børn og sådan noget. Jeg kan jo strikke om aftenen. Ja, det er lidt snydt. Ja. Jeg holder mest garn. Ja. Til gengæld har du søde børn. Så. Tak. Men jeg tænkte, at vi lige ville runde af med at sige, at vi jo selvfølgelig er super taknemmelige for den rigtig, rigtig flotte modtagelse. Vores løb. Vi var nervøse. Jeg var nervøs. Jeg var rigtig, rigtig nervøs. Jeg var også nervøs. Jeg har bare gået mere til eksamener de sidste par år, så jeg er bedre til at skjule det, men jeg står jo ikke stille på noget tidspunkt i studiet, fordi mine ben rystede så meget, at jeg ville rasle. Så jeg tror, og vi er vildt glade for, hvordan det er klippet sammen. Det klippet så godt sammen. Ja. Det var en meget dejlig oplevelse. Ja, for sådan en iværksætter. Ja, så som jeg også har prøvet at sige et par gange, så det der med at få nogle af Danmarks bedste iværksættere til at kigge på vores virksomhed og sige, at vi klarede det godt, og at vi var dygtige, og det var sindssygt. Jeg snakkede med en anden iværksætter her for et par dage siden, der sagde, at jeg vidste slet ikke, det der garn var så stort. Og det er netop det, der er så fedt at få garn og vores lille strikke-app på ja, og noget der var en, der skrev til mig, at hun synes ikke, det var kommet så klart igennem det der med bæredygtigheden. Det der med, at det ligesom er, at det er det vi slår os. Altså, det der er vores drive, det er det der er vores fokus, det er det her med at give mulighed for, at det man har købt før, kan komme videre til nogen, der skal bruge det, så det ikke bare ligger og bliver glemt ind i garnlageret. Nej, men vi nåede at snakke meget med dem. Man er der inden 3 kvarter. Vi har snakket meget med dem om alt muligt, og det her er altså det, de har valgt at tage med. Ja. Og det var jo bare fint. Ja, og man kan sige, det er jo der, de er. Det er jo forretningen, ikke? Jo. Hvor I nåede også at snakke om din hund, for eksempel. Derinde. Hvad? I nåede at snakke om hunden Tanja. Er det rigtigt? Ja, Morten Larsen har også en hund. Det kan jeg slet ikke huske. Nå, men jeg var også bare, hvis I ser det der video, jeg har optaget den der vlog fra dagen, så var jeg også bare, jeg var mast bagefter, altså. Mette var lidt træt. Ja, jeg var godt nok helt... Og jeg var lidt overgivet, for det er sådan, vi er. Helt kvistet. Ja. Men det var en fed oplevelse. Mega fed oplevelse. Jeg var meget bange for, hvordan de sådan, som vi går til os, eller sådan noget. Ja, og så gik jeg i stå 2 gange i pitchet. Ja, de var meget søde til at hjælpe mig i gang igen. Jeg gik også i stå, men det har de ikke taget med. Nej. Ja. Nå. Og vi havde også påklædningskrise. Jeg vil gerne have sådan en hvid kjole med sorte prikker på den, og det jeg kan på, fordi den blødte banden. Ja. Men til gengæld havde jeg så 2 andre outfits med. Ja. Det var ligesom vigtigt at have strik på. Det var vigtigt ikke at være de blå skjorteiværksætter. Det går faktisk meget op i, at vi er patchwork og garn og bløde. Og, og så for mig var det også vigtigt, at det er jo optaget midt om sommeren, men bliver vist om foråret. Ikke? Ja. Altså det der med, at du duer ikke at have sommertøj på. Nej, det var også lidt... Ja, det ser lidt sjovt ud. Ja, så vi havde det lidt varmt. Ja, men inde i studiet synes jeg egentlig. Der var det også varmt med alle de der lygter og sådan noget. Ja.
Ja. Ja. Nå, men Helena, til det aller vigtigste. Hvad strikker du på? Jeg strikker, det er fuld bouclé i dag. Det her er 15 år gammel strik bouclé fra, det var en kjole, og den var ikke smart, og så blev den en vest. Så er jeg gået mere bouclé. Op fra Anita, eller hvad? Op fra Anita. Ja, italiensk guld fra tidernes morgen. Ja. Fra Anita. For dem, der ikke ved det, så har mig og Helena arbejdet i den samme strikkebutik. Ikke på samme tidspunkt. Den hedder Anita Garn og Strik, og ligger i Brøndshøj. Shout out til chefen. Ja. Buongiorno, chef. Anita har den jo ikke mere. Nej. Men Anita solgte den for nogle år siden. Ja. Du arbejdede der i 100 år. Ja, men hvornår var det? Det var i starten af 10'erne, ikke? Nej, jo. Jo, for logen blev lavet i 8. Nej, 9. Nej, 11. Nej, 10. De første mange logeaftener kunne jeg ikke komme, fordi jeg lavede studiepolitik. Og det stoppede jeg med i 11. Og så kom jeg med efter det. Men det forstår jeg slet ikke, for jeg kom jo til København i 05, og så har jeg kun her. Men det var den sidste del over. Jeg arbejdede fra jeg kom til København til jeg flyttede hjem. Men hvornår flyttede du hjem? Aner det ikke. Nå, hun arbejdede, Anita, Helena arbejdede i Anitas. Og så holdt vi holdt nogle strikkeaftener deroppe. Ja. Og sådan noget. Der er en meget kendt strikkeaften, hvor jeg kom for sent. Og der havde de lige kigget, det var dengang Drops udkom i bladet, og der havde de lige siddet og grint af et par strikkede shorts. Ja. Og så stod du og Maiken henne ved Drops alpakaen og snakkede om, hvem fanden der strikker i beige. Ja. Og så kom jeg og sagde, hey, jeg skal strikke de her shorts fra det nye blade i Drops, og det var dem, de lige havde grint af. Ja. Og så skulle jeg købe ind til sådan et wrap-sjal-agtigt, og købte den beige, som Helena lige havde stået og sagt, at hvem fanden strikker det. Og så var det sådan, den er også sådan lidt vådt sat. Ja, joken om beige og vådt sand. Ja. Jeg har lært beige som sådan en baggrundsfarve, der får andre ting til at poppe. Vi har lidt forskellige farveskala. Ja. Jeg er lidt mættet i dag. Ja, det er det faktisk. Også, ja. Men dengang havde vi meget, der var du mere skrigende. Lilla. Ja, jeg var mere skrigende. Ja. Altså i farverne. Ja. End nu er det bare. nu er det bare din personlighed. Det var sjovt. Ja. Og jeg elskede de shorts. Hvor jeg elskede de shorts. Jeg har kigget på strikbukser i går. Ja. Jeg skal strikke bukser. Ja. Skal du strikke de der fra Freja? Jeg skal strikke de der fra Freja, men jeg skal også have et par glatte, lidt mere plain. Ja, hun har de der... Og også det, Anne Stampe har. Jeg skal have dem alle sammen. Hun har de der nye bukser, der har de der Missoni. Zigzaggerne. De er for fede. Og så har hun et par andre også, der hedder Frida, tror jeg. Som er sådan lidt mere... Men jeg er jo spektakelfan. Og hendes boring biker pants. Og det er så fedt, det hedder boring. Men er de ikke kort? Nej, de er sådan, du ved, Helena-stumpet. Okay. Sådan, jeg har for lange ben til almindelige bukser. Den længde. Ja. Jeg havde et par... de var altså købt, ikke? Med sådan strikmaterialet under corona. Det var min yndlingsbukser. Man fik de vildeste knæ. Jeg sled også et par merino-bukser op under corona. Ja, jeg tror godt, jeg kunne strikke sådan et par Friday pants. Nej, de hedder Frida, ikke Friday. Frida, navnet Frida. Fra Spektakelstrik i Almen. Nej, fra Freja. Ja. Så skal jeg bare have tid til at strikke et par Frida bukser fra Frejas net. Så strikker jeg bikerpants fra Spektakel. I alle mine orange rester. Ja, det er en god idé. Ja. Og så det der med strikbukser og et jakkesæt, det kan noget. Det synes jeg kan noget. Ja. Den vil jeg godt med på. Men nu er vi inde i strikverden. Ja. Hvad er det, du sidder og strikker på? Jeg strikker min søde venindes garn op. Hun havde strikket en vest, og så fandt hun ud af bagefter, at hun ikke kan lide bouclé. Og så sagde hun, det kan du godt. Og så, hvis jeg gad pille det op, så måtte jeg få garnet. Så nu er jeg ved at strikke et meget langt, blåt halsterklæde, der bliver færdigt, når... Det er sådan mit kontorstrik, jo. Så jeg strikker 2 pinde på det, når Mette og jeg engang imellem har en pause. Ja, så eller holder ride. Ja. Fedt. Ja. Det er en meget flot farve. Tak. Det er fra,
Mohair by Canara, ikke? Jo, det er det. Og jeg er jo et ægte mohair-svin. Ja. Jeg elsker fluff. Ja. Jeg har også strikket en vest i det. Det holder sig vildt pænt, synes jeg. Ja. Og så kan jeg rigtig godt lide her til... Nu vil jeg jo rigtig gerne have det færdigt, for jeg kan godt lide en lille jakke og et stort tørklæde her til overgangen. Ja. Så du ved, min lille blå ruskensjakke, og så det her, tror jeg kunne være rigtig sejt. Det bliver flot. Ja. Men jeg når aldrig altså, at strikke det i den sæson, hvor det passer. Never. Jeg har alt for meget strik. Hvor meget mere mangler du? Jamen, jeg har det her nøgler 1 til. Okay. Men det bliver også meget langt, måske. Ja. Måske skulle jeg strikke en hue af det sidste nøgle. Ja. Og så have et ægte sæt. Plejer man ikke at sige, at det skal være sådan 2 meter? Et halvskridt? Det er sådan sin egen højde, sagde vi altid. Så mangler vi kun hovedet. Næste 2 meter for mig. Ja. Hvad strikker du? Ja, hvad strikker jeg? Jeg teststrikker den her flotte kjole fra Visinnet. Det er jo en rigtig mættefarve. Ja, og det er massiv, og den bliver lang og kommer af et lille sådan fluff ærme. Desværre har mine hænder simpelthen valgt at fortælle mig, at jeg skal holde op med at strikke i uld-bomuld. Hvorfor? Jeg har simpelthen bare fået så ondt i hænderne. Især i mine tommelfingre, jeg strikker i det. Ja. Så nu holder jeg lige en lille strikkepause, så jeg kan få sat en slut på det. Jeg kan slet ikke strikke så meget, jeg når at få ondt i hænderne. Nej, det er meget ofte med bomuld, at jeg ikke kan strikke særlig meget i det. Ja. Men jeg kan faktisk heller ikke huske, at jeg har strikket et kæmpe projekt i massiv. Så jeg har måttet have Volgaren og alt muligt på. Ja, så derfor så var jeg lige nødt til her i weekenden også at strikke på noget andet. Du slår op til noget nyt? Nej, den har jeg været slået op til. Jeg har jo en YouTube strikkepodcast. Ja. Og hvis man ser med der, Helena. Jeg har faktisk ikke set den. Jeg går sammen med hende hver dag. Jeg har ikke brug for at høre hende også. Se hende også. Det er et joke, vi har, at Helena og min søster ikke har set min YouTube, og det er jeg så fint. Det gør ikke noget. Du har bare nok nogle gange nået at sige det, du siger i podcasten. Ja, okay. Jeg ikke ser med. Jeg laver en maraton en dag. Ja. Hvad hedder det? Når jeg savner dig. Ja, jeg slog op til den her, den var på min... Jeg havde 3 ting, jeg gerne ville slå op til Super Bowl, og jeg var lidt i tvivl om, hvad det skulle være. Og jeg havde den der polarhue, som jeg ville slå op til. Så havde jeg den her, som hedder Geological, og er fra hende, der hed The Petit Knitter, og nu hedder hun Saskia & Co. Hvad hedder hun? Saskia & Co. Sejt. Og det er hende, der bor oppe i Arktis. Hun har nogle virkelig fine opskrifter. Ja, mega. Ja. Og den her, den har sådan et bærestykke med strukturstrik, og så glat i kroppen. Og det er noget garn, jeg har købt på Recraft. Det er Smilla. Ja. Så jeg købte 5 nøgler på Recraft. Jeg er vild med det. En anden pæn farve sand. Den er god. Den er god. Men noget sand er gråt. Ja, men det der findes også lyserødt sand. Ja, og lilla sand. Ja. Nej, det er jo faktisk en af mine mål i år, det er at prøve, altså det der med, at alt mit tøj er brændt orange. Ja. Og det jeg syr til mig selv er brændt orange. Og så lige pludselig så har jeg bare kun brændt orange på. Ja. Eller den der midterbrune, eller kaj, eller sådan noget. Så det der med at prøve at lave nogle ting, som matcher noget af det andet. Som matcher brændt orange. Matcher brændt orange. Du var faktisk ret flot i min lysrøde vest, du stjal forleden i vores fine reel. Ja. Og jeg har faktisk også en del rosa, fordi jeg synes rosa og brændt orange er vildt flot sammen. Så havde jeg en trøje, jeg havde strikket med snoninger fra... Hun har kun lavet den ene opskrift. Den hedder et fuglenavn. Vibe eller sådan noget. Hun hedder Vibe. Og så hedder hendes opskrift noget andet. Som var sådan en, jeg havde strikket den i en tråd alpaca 1 og mohair, så den var bare rigtig lækker og let. Men så glemte jeg den på en flyver. Ja, jeg har glemt 2 sweatre på flyvere. Nej, det er irriterende. Så irriterende. Og det var så den ene, og den var grå, og den var jeg rigtig glad for. Så derfor så vil jeg gerne strikke den anden en, der var grå. Og jeg synes, den her Geological passede meget godt. Det er lidt sjovt det der med at tage en farve, man ikke plejer. Fordi min all-time favorite sweater, det var jo en, du valgte farve til. Ja. Og så sagde du skal have den her croissant kai chumse farve. Det er fra Mohair by Canara. Til at tage kvalmen fra alle dine pasteller.
Ej, det sagde jeg ikke. Det var så tæt på. Ej, det kunne jeg aldrig drømme om at sige. Jeg har måske sagt, at jeg synes, den matchede alle dine pasteller meget flot. Ja, det kan vi diskutere bagefter. Men jeg elskede den sweater. Men den er slidt op, så jeg skal have en ny. Men det er jo faktisk sådan et ret... Altså det er jo faktisk ikke det, jeg selv har anbefalet folk, når de har... Altså når jeg har hjulpet dem med at få en farver ned i en strikkebutik, så har de jo været sådan, jeg strikker altid i blå, så nu vil jeg gerne prøve lyserød. Så har jeg sagt, men hvis du altid strikker i blå, og alt dit tøj, hvis det passer til alt dit tøj, så skal du strikke det i den farve, du elsker. I stedet for at strikke den i lyserød, og så ikke være sikker på, at man kommer til at bruge den. Jeg gør faktisk det nogle gange, når jeg vælger, at jeg kigger på sweaterreolen, og de ligger sorteret i farve, for det er mig. Ja. Og så tænker jeg, hvad mangler? Ja, men det er jo sådan lidt... Særligt, altså, det er jo sådan en sort nederdel. Wardrobe capsule-agtig måde at kigge lidt på det. Det er regnbueløsningen. Nej, det er jo sådan, altså det er jo sådan, det har i hvert fald været noget af det, jeg har tænkt meget over i år, når jeg har fundet projekter, at det skal være noget, der passer til alt det andet, i stedet for bare at, altså, og det er jo det, du gør, du går ind og siger, hvad har jeg, hvad mangler jeg, og så strikker man det, i stedet for at man strikker 8 brune, kaj eller brændt orange sweatre, som lidt af det, jeg ender op med. Ja. Men den her tæller ikke med, fordi at jeg har ikke nogen strikkede kjoler. Så derfor så må den godt være kaj. Ja, det. Og hvis du godt kan lide kaj. Jamen det kan jeg jo. Jeg elsker Spiser du kaj? Ja. Ikke sådan hver dag. Men før jeg var brændt orange, så var jeg jo faktisk kaj. Det er rigtigt. Ja, jeg kan godt huske, du har været kajfarvet. Ja. Ja, det var samtidig med, at jeg var lilla. Men det er ligesom gået over. Måske skal han lilla sweater snart. Ja. Nej, det kan jeg ikke. Jeg har brugt op på lilla, tror jeg. Ja. Du er ved at strikke et vildt flot skirt number 1 i lysrød farver. Ja. Og en lyserød cardigan til sig for et lyserødt mohair suit i rester. Ja. Det er recraft suited, men det tager lidt tid. Jeg har købt noget sådan lidt tyk mohair-agtigt, som jeg vil gøre det samme med i. Vi bliver så smarte. Ja. Problemet er, at selvom skirt number 1, som er en rigtig fin opskrift, er straight op og ned, så har jeg jo strikket den af 3 ombæringer, for jeg er jo gammel skrædder. Så det skal sidde helt rigtigt. Ja. Så får du det, som du godt vil have. Jeg har strikket den 3,5 gange, men den bliver virkelig flot, og den er så tæt på at være færdig nu. Ja. Og så har jeg 20 startet lidt på cardiganen, fordi jeg har kedet mig. Ja, det bliver også godt. Ja. Fedt. Nå, men det var lige en opsamling på vores weekend efter Støvsol, hvor vi har været lagt ned. Det var så sjovt. Lidt om rejse med det. I iværksætterlivet, der snakker man rigtig meget om rejse. Købsrejser, iværksætterrejser. Ja, jeg elsker den rejse. Togrejser. Ja. Og så en lille smule omstrik. Og en hel masse taknemmelighed til alle de dejlige brugere, der har lyst til at bruge vores app. Ja. For det er det, der gør, at vi laver den. Og slider hårdt. Og sender kundemails nogle gange lørdag aften kl. 11. Det var der var tid. Og det altså, Ja, det er også det iværksætterliv, man vælger, ikke? Ja, kundemails. Men det var det for vores første podcast. Vi er lidt usikre på, hvor mange gange vi kommer til at lave podcast, men vi synes, det er meget sjovt. Jeg har ikke prøvet det før. Nej, jeg elsker det. Hvis du vil have mere strikkepodcast, så kan du tjekke min ud. Jeg har ikke set den. Måske jeg skulle se den. Jeg ser den Watch Party. Watch Party. Ja. Men jeg kan kun anbefale med det. Hun er hyggelig at hænge ud med. Ja. Også god at lave en forretning sammen med. Ja. Alright, nu sidder vi bare og goofer. Ja. Vi skal tilbage til kundemailen. Og tusind tak for HEP og alle de søde beskeder og det hele. Vi er 2 taknemmelige garntosser.